en times træning, cirka. Peter Elstrup, de unge mænd er trænet der. Hvorfor har de lige en ekstra træning her til eftermiddag? Jamen, det er det der ideen med det hele. Kom ned og få arbejdet lidt med de forskellige ting i dag. Vi træner lidt sjovt, lidt kant og en god opvarmning og en kant ovenpå. Formiddagens træning, hvor det er lidt taktisk, og nu her lidt individuelt træning med fokus på indlæg og afslutning. Sådan! Godmorgen, Johnny, den er ved at være der nu! Hvorfor er det så vigtigt for de her unge gutter at komme med på sådan en tur? Jamen det er fordi, så får de lidt fornemmelsen af, hvad der stilles af krav. Det er klart, der er nogen, der trækker læsset, nogen, der leverer på højt niveau. Og det mærker de unge mennesker, at her der, de er måske vant til at være nogle af de bedste derhjemme i U19 og U17-gruppen. Og lige pludselig her, så skal de ligesom strænge sig lidt mere for at være med. Hvordan er det at være ung spiller i sådan en trup her og være afsted? Man kan selvfølgelig godt mærke, at man skal lave lidt mere end alle andre. Noget med vasketøjet og de andre ting, så. Men det er stadig sjovt. Det er en lærerlig proces, vi er i gang med, så lad os bare tage til mig med erfaring, jeg kan få. Kan du mærke sådan, at det er anderledes at være afsted med de her gutter? Det er ikke så meget, jeg tænker ikke så meget over det. Det er altså bare at spille mit spil, og så gør det bedste. Go! Kom! Kom bare en 80-90%, venner! Hvad kigger du på hos de her spillere på sådan en tur som den her? Jamen, jeg kigger på, om de er sure til sig, om de tager det seriøst og vil arbejde med tingene. Og det ved vi jo, inden vi tager afsted. Det vil de gerne. Det er det, de er valgt ud fra. At de ved, der skal noget til for ligesom at være med og slå de andre lidt af pinden. Det er jo fremtiden, vi taler om. Og de ved også godt, hvor de er henne i gruppen og i truppen. Så de skal jo arbejde med deres færdigheder. Ja, det er det. Fremragende.